fordi du lyttede til min splinter nye sang, Eyes Fixed on Jesus. Og så vil jeg lige sige, hvis du følger lidt med, så går det nok ikke så længe, inden jeg kommer med anden del af, hvorfor kom du, Jesus, min forklaring om, hvem er Jesus, og en lille sang til. Må se, hvad tiden bringer, kan du have det rigtig, rigtig godt.